Men jeg har jaktsignal, der minder meget om hovedvejen. Thank you.
har spillet meget ofte i Giro 413, der hedder i Norge Blomstad. Det er faktisk den samme ting. Og når vi spiller den, så siger jeg gerne til gruppen, at den skal spilles, så vi har en lyshåret Heidi løbende ud over engene, eller sæderen, nede i Østrig. Og sådan en Heidi har vi her. Smuk og dejlig. Ja. Thank you.